En stol højt måtte stande alt under vælvet sten. Den var af hovedpande og skyer dødning ben. Der så man halve troe, at var hun lid mod fod. Mod isen blå at skue under løbet blod. Et dødningben det videre vel blege i måneskin. Hun straktes ud til kvinder med et hævngærigt sind. Det var muldent lugte, hun svang det som en vogn. Som kongespirer hun brugte det i sin grumme hånd. Det var så tyst derinde, en lille lugt overalt. Der rørtes ingen vinde, kun hulesukken gjaldt. 3 fugler blåligt luede ved hver en dødningsstol. Men idel rædsel skuer med intet spor af blod. Der så man to at smile, han vendte sig omkring. Han måtte hurtigt ile hen i de dødes ring. Han råbte højt derinde, da disse strenge ord. Så gå det hver en kvinde, som ej tør følge Thor. Nu hæld jeg evigt såre med kvæl og bitter nød. I lod og hjelmen vælve og missen gik i strid. I skabtes til at skælve, så skælv til evig tid. Der på den strenge kæmpe trin fast for heldet frem. Han måtte stemmen dæmpe i hendes mørke hjem. Han sagde, husne kvinde, retfærdig straffer du. Dog står jeg herinde med en frivillighed. Til Udgård stod at drage, dertil stod fast mit sind. Der kunne han som arve, der jeg vandrede ind. Sig mig, hvis du vægter, hvad vej jeg vandrer må. For til de stærke slægter i Jotunheim at gå. Der skreg til Mjølners svinger
stemmestyr. Det klang som svære klinger i en panseret. Forlad min sorte bue, gå frem, snart er du der. Det blænder mig at skue din sundhedsroses skær. Der fing det bræt behænde, kryptor med dristigt blik. Sejl lukke portmund vente, da held forbi han gik. Først han sit øje lukket, så tungt varmt den gang. Hun så på ham og sukkede i hendes spirte klang. Under the shady green leaves of Yggdrasil, three norns spin a thread so coarse, fates of men and gods they weave. The fairest maid in all the kingdom, hair of silver, snow and ice, lives in the heart of every warrior, but one filled her heart's desires with a fever of love's fire. Love